Hej YouTube! Ja, det er lang tid siden jeg sidst har lavet en video. Og lige nu der sidder jeg faktisk... Ja, hvor sidder jeg? I en bil! Og måske får jeg en ny hund, og jeg har 2 nu, hvis det er. Min anden hund godt kan lide den anden hund. Så... Ja. Men det er sgu lang tid siden, jeg sidst har uploadet en video. Det er jeg ked af. Men hvis der er nogen fra Hulvej skole, der ser den her, så er det Mathias. Altså! Ja, det er lang tid siden, jeg sidst har uploadet en video. Men det må jeg sgu leve med. Jeg har været på Bornholm og i sommerferien. Det er jo lidt tid siden. Og jeg skal på et tidspunkt også til Disneyland. Og min mor og far er skilt. Så det er min mor, jeg tager med til Disneyland. Men der har jeg har min iPad mini hjemme hos min far, og det er den, jeg optager lige på lige nu. Ja, jeg skal nok holde. Nå, jeg vil bare lige sige... Nå, men jeg går jo også stadigvæk i skole. Jeg er kun 10 år. Og det er min storebror, der har oprettet den her YouTube. Jeg er nemlig YouTuber, ja. Så, og det er mig, min storebror, der har lavet min første video, som der hedder... Ej, lige meget. Men ja, så... Hvis I gider at sige til mine venner, at jeg er blevet en YouTuber, så vil det være rigtig godt. Nå, min far kommer lige om lidt. Vi er lige op hos nogle af mine venner. Ja, for helvede da. Jeg er ikke med inden. Det skal kun lige ind og hente dem. Men åbenbart så står de og spiller og alt målet lort. Men ja. Man ved jo, hvad man siger. Kedelighed var altid længst. Nå, vi ses YouTube. Jeg kan se, at de stadigvæk keder sig. Imens jeg har det røvsygt. Lige meget. Vi ses YouTube. Hej hej.